Drück mit den Mic. Nein. Okay, ja, ja, Mikro da. Ja, Lady, was ist die da schon? Da kommt ein. Fuck, der geht mehr. Nein. Mehr, da geht mehr. Jetzt kommen wir dran, Lady, oh man. Selina, wir gehen gang. Verkehr nicht mit dir. Nein, only. No? Nein, ich will. Jo. Ben. Komm, der Passer. Der Nuno, Len. Let's go. Nein. Jo, den haben wir noch, Ah, da kommt. So, dann da. Ich geh zweimal. Jesus Christ. Ah, so da. Ah. Ej, mand. Så fik vi også det med, kan man sige. Åh, der ligger en lille plop tilbage. Bum, den skal lige ud. Jeg sidder jo lige og laver plopper. Åh, oh, fuck, det var dejligt. Det var hårdt, presset. Hvordan kan du skide så hurtigt, mand? Jamen, det var fordi, jeg lige skulle tørre mig numsen, så lige kunne jeg bare mærke, der kom plopper med. Det var ikke hans ord. Altså, jeg er virkelig typen, jeg sidder altid og hygge skider. Det gør jeg. Så sidder jeg på telefonen et kvarter efter, hvis jeg er færdig. Ja. Mindst. Det skal helst men det er fordi, vi sidder spontant mig, fordi jeg ikke har noget blod i benene. Men det er fordi, vi skal sidde og spille Siege, så bliver jeg nødt til at presse den ud hurtigt, så jeg kan komme ind til jer igen. Så der er midler. Det er ikke mig faktisk. Det er ikke mig faktisk. Jeg er den eneste, der synes, Philip Seiler er lidt sød. Ja. Altså, du er den eneste, der synes det. Protect the bombs. Kasper, mødte du, hvad jeg fandt i en lomme for nytårsaften? Åh, oh, nej. En af de der patroner nede for Philips arbejde. Er der nogen af jer, der har, hvad det hedder, barbed wire? Det tager jeg som et nej. Det har Philip Tyler. Folkemusik, som der går noget radio her nede. Den sætning, du aldrig hører, blev sagt til Villan. Du kan lukke. Jo, Per, må han skal lukke røven? Det tror jeg, han får videre ret til. Nej, det der med, at du siger, at du må ikke lukke. Åh. Kommer nu. Ud i dig, Kasper. Løber videre, IQ. Der står en, Philip til venstre, Philip! Er det godt, der er nogen, der holder øje med det? Der er en green stairs. Hvad på din højre, faktisk? Der er nogen på vinduet også. To green stairs. En downer. Der var også en derude. Shit. Årh, han er ikke meget liv igen, det så. Wow, fuck. Okay, shit, jeg havde ikke stoppet. Jeg havde slet ikke registreret, at jeg alle sammen var døde, mand. Jamen prøv at høre, de får også bare lov til at hjerne ind, jo. Jeg roamer ikke næste. Ej, lad være, altså, roam på den her er simpelthen lige så lukket op at skide i. Du er til at lukke op at skide i. Det er jeg også. Philip, vi skal have brugt en roamer, så. Skal du ikke på den her? Ej, nu er der kommet en hide and seek mere fra Mr. Beast. Så hans video er røvsyge. Jeg elsker hans hide and seek challenges.
klart. Hvor mange barbed wire kan du, kan du lægge derude, Kasper? Bare én. Stay perfect around that wall! Located a bomb protected. Den her drone, den skal bare dø. Flyt dig for Philip, jeg har smidt en mine på den her. Ja, bare der. Og du vil ikke pushe der. Jeg er lige nede under. Yes. Så lad være med at spawn peak eller noget, ikke Ronny? Og husk nu at komme tilbage, Ronny, snart de begynder at push. Mhm. Så finger. Der står en her, tager Ronny af. Ja, kom over nu. Der er en til deroppe. Årh, han er lige to, mand. De Mavericker og Hibana er herude. Så pas på. Åh, oh, shit, den rammer godt. Kan vi tage sig mod vest? Ja, Maverick han er ved at åbne op, Kasper. Push it over, Capitao. Kom fra blue af. Fra vest. Hvad vi køber væk? Friendly, last out. Hvorfor dør han, ikke? Mission failed. All friendlies have been neutralized. Du ser, hvor mange skud jeg ramte med, Kasper. Så vil du også blive overrasket over, han ikke døde. Tag den op. Nej! Nej! Hvad laver du, Villan? Fucking god. Altså, han har ligesom presset alt blodet væk fra hovedet, fordi det skulle ned i numsen og presse på. Så han er lidt rolig undskyld. Ej, det der, det er bare jeg tror ikke, det har noget med det at gøre. Ej, det var du det. Kan se den der hjelm, der er blevet pølseformet. Det bliver prøve at være sjov, og så han ikke nej, på, jeg skulle have, skulle have, nej, jeg skulle have haft kapkan i stedet for. Det er det, jeg siger. Der er ikke nok blod op i. Nej, jeg tror ikke generelt, så du har hash, Ronny. Ja, det kan jeg godt. Det var godt. Be advised, a bomb location has been compromised. Åh, hvor fanden er det? Der er en inde i det lille gymrum, ja. Og så er der en i det store rum med bordet inde. Ja, det er præcis. Den anden, den er derude lige. Ja, gotcha. Har pengene. Ja. Ja, gotcha. Corona! Hvad skal du blive sendt hjemme? Hvorfor er located a bomb. Be ready for hostile action. Den kraften er dumt. Hvad sker der? Kæft, mand. Man ramte ud for en yellow. Så tror jeg det væk. Jeg kommer ikke væk herfra. Mag change. Ah, fuck, så kommer Ash rundt lige to sekunder efter. Ikke med...
Ibana. Kapitar ude på gangen, ude fra trappen. Eller ikke trappen, trappen ude fra. Kom over med dig nu, Philip, på din venstre. Også Ash over på yellow. Vi skal have nogle flere traps til de her, de kommer simpelthen så hurtigt ind. Jeg rigger dem indstads. Løber op igen. Skal tage kamera. Hvis jeg kommer der. Du larmer helvede. Jeg hører at du. Fordi du er så stor og tung, når du løber rundt. Sprinter, prøv at se. Sprinter lige ind i hovedet. Stikker de store hoved frem. Og der er en grund til at de kommer ind til dig. Ja? Jamen jeg regner med de pusser ind, så jeg tænker jeg vil tage dem bagfra. Men så skulle du være med at løbe på den måde. Så skulle du være med at være så fed. Du er så fej. Gud, det er fredag den 13. i dag. Ja, derfor det har været sådan en dårlig aften. Det skulle være en god aften. Undtagen lige med healet, men. We need to locate a bomb. Eller andet for mig. Vi er ombord. Ja, samme sted som vi har været til at starte med. Min aftensmad, den ikke er mættet så meget med alle de lorte grøntsager. Jeg spiser for mange gifler i dag. Faktisk, vi skal bruge din switch. Jeg skal nok prøve at komme ind, men der er en barbed wire, så. De får den sikkert. Yep. Ja, jeg løber noget under, så. Prøv lige nummer 2. Hvor eller? Ja, de fik den. Ja, jeg er ikke. Skud nummer. Scanning. Cover me! Reloading! Ja, har prøvet 2. Der er åbnet. Ja, jeg løber væk. Hvad er jeg nede bagved? Det er Philip, det er Philip. Oh shit. Jeg skal ud et eller andet sted, jeg turde ikke. Hvis de har Oryx, så hvis han kan hoppe ned og op igen derinde. Oryx. Jeg holder vinkel hernede på. Der sidder en, Kasper. Lige frem til venstre. Lige her et eller andet sted.
Ses, Vilan. Nej, jeg godt, Kasper. Du tog den, Philip, bare så du ved det. Ja, det. Nord. Flot. Det var bare organisation, Kasper. For at forvirre vennen. Ja, selvfølgelig. Kom bare se. Jeg prøver at se, om jeg kunne snige mig rundt om, uden at jeg kom ind, mens I skød. Nej. Nej. Han skal være Jack lave bare for sindssygt. Der var ikke noget rekyl i. Ja. Jeg kan vide, om der er lige så det lort her, hvis jeg tænder for den. Jeg skal nok prøve at få ind med droner op til i deres rum. Og så gemme den der. Ja. Der mangler bare et dronehold lige der omkring. Ja, så man lige kan kaste granat ind. Ja. Eller køre drone ind. Og så gør det samme som på Charlotte. Rundt om på Charlotte. Ja. Det er nedenunder. Ja, hvad er supply? Okay. Pusher vi en op fra... Ja. Jeg har ikke min drone. Jeg kører min drone op. Der er lige en lang vej. Kan jo copy jo. Hvad sker der, mand? Jeg ved sgu ikke. Er det corona? Hvad sker der? Jeg har fået coronavirus. Jeg kan ikke komme ned og stå vagt. Jeg har fået taget coronanæsen på i dag. Vi lader prøve at spille med jer mere. Vi lader prøve at få et alibi, så jeg kan sgu ned og stå fucking vagt ved grænsen. Sindssygt. Skal du da ned og stå eller hvad? Nej, jeg ved ikke. Jeg håber, at jeg er væk. Jeg håber, vi andre. Hvad? Sagde det. Hvem sagde det? Jeg tror ikke, de har lige haft grænsevagten. Jeg kommer med dig, Kasper. Jeg vil tage et op i hvert fald. Jeg var herinde eller andet sted. Jeg smed lige min drone engang. Eller var ovenpå. Jeg hopper ind, når du droner, Kasper. Ja. Jeg står der stadig. Yep. Ja, altså William, hvis du gad at pushe ind, så... Det var et cap ovenpå. Jeg kan da godt pushe ind, så bliver jeg bare skudt jo. Ja, imens jeg var derinde. Hold nu lige kæft, faldet. Philip. Er det stadig? Hvordan? Nå, du kan åbne op her, Kasper. Det er med dem sidste. Jeg har røg, hvis det er. Ja, vil du ikke? Du kan, du kan distrahere dem med, på en af mig. Du kan ikke finde et sæt fodspor, vel, Ronny? Jo. What, jeg nåede at ramme ham? Der! Oh, no, shit. Motherfucker! Fidt, man. Hvor er det vildt, man kan stå og varme på, og så tage deres fodspor. Glad for, at det har gjort den range længere med den her scanner der. Burde der være endnu længere, her burde der være sådan bare tæt på for at gå. Synes du, den skulle være længere? Ja.
Nej, ikke, okay. Den skulle være længere, den skulle være kortere, så du skulle tættere på, altså du den skulle stå. Den har været kortere. Nå. Det var den starten. Jamen, det er næsten for langt, at man kan stå op ovenpå på en hatch, og så finde ud af, hvor de er nedenunder. Måske sådan lidt. Jeg synes, det er fint nok. Det synes jeg ikke. Det er nedenunder igen. Så brugte jeg kunne spotte den. Bankbrikker. I'm with you. Bandit inde på... Legion er også oppe i det der lag rundt der. Hvor jeg er død før. Legion bliver der. 5 seconds to go. De har åbnet op et eller andet sted. Den der mellem, tror jeg, de var mellem. Spawn fix. Jeg var død fra Kasper, der er lige. Af midtergangen. Der har de åbnet vinduet, det store vindue. Jeg har ramt Vigil i midtergang. Jeg kommer over, så jeg ikke kan... scanne. Han har bare... Han har ramt og bare lader ham være indtil videre. Der er en ind til venstre derovre. Til venstre? Jep. Oj. Tak det, Ronny. Vi skal råbe dem senere. 30 HP jeg tager fra. Jæger herude. Lige shit ramt. Halv liv. Oh, jæger på gangen, mand. Kommer lige bagefter, man. Og jeg kan have en netto på i København, der er bare ribbet. Altså, der er fucking top. Er det på den Instagram billede du har set eller noget? Nej, det er en Snapchat han har sådan. Gullet. Ah, okay. Jeg vil sige, jeg var ude handle i dag. Der var faktisk overrasket over. Der var alt, hvad der bare var. Nice. Altså, det var der også. Hey. Jeg var i Bilka. Tak for spillet. Så tak. Hey. Jeg var i Bilka. Det var også sådan.